Now let me tell you though. Hej. Hvad så, alle sammen? Velkommen til en lidt sen vlogs runde. Det er Labrat igen, min dejlige DJ. Ja. Ja, men velkommen til en lidt sen vlog, som jeg har sagt. Jeg er lige kommet hjem fra Holbæk Aftensudsal, hvor jeg har været ude og chille sammen med Ben One og hans kæreste og min kæreste og min kærestes søster og min kærestes søsters veninde og alt muligt. Og vi har gået rundt og hygget og faktisk også mødt rimelig mange fans. Altså, jeg havde ikke forventet at møde så mange. Jeg tror, mødt 100 mennesker eller sådan noget. Altså, gags, hey gags, det er Ben One. Og det er hyggeligt. Jeg kan godt lide det. Det er sgu dejligt at få hilse på nogle af dem, der ser ens videoer. Det kan jeg godt lide. Og så fik jeg også købt en skjorte, var. Og lad os se det her, mand. Kraftede med strio og kanter, der ved noget. Fucking sex. Sexy gaxy, som man kalder det. Skal vi have noget til? Skål. Jeg ved ikke, hvorfor drikker du ikke kaffe? Det er fordi, jeg gider sgu ikke drikke kaffe nu. Jeg er træt. Jeg er udknippet. Men jeg gider ikke drikke kaffe. Jeg gider ikke. Men det var sgu hyggeligt. Og det er rent dejligt, at altså, hvis der er nogen, der ser... For eksempel, nu er det ikke fundet på højrådet. Hvis nogen, der ser mig en dag og siger velkommen til at komme og sige hej. Altså, vil jeg ikke sidde og holde jer tilbage og tænke, at jeg bliver sikkert pisse sur, hvis jeg kommer og siger hej til hende. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan godt lide jer. Hej. I skal være velkommen til at komme og sige hej. Jeg er rimelig nem at genkende. Jeg kan godt altid spille kasket på den her vej, og højst sandsynligt også noget skjort af en art. Så det er dejligt nok. Skål igen. Hun lavede hyggeligt. Min kæreste, hun fik jo shoppet helt vildt ind. Jeg tror, hun fik købt... Det kraftede, hun købte mange ting. Hun kom gående, jeg havde gået sådan en rød Betty White, ikke? Sådan i fred og roligt. Og så kommer jeg lige pludselig forbi min kæreste, og så har hun bare helt ene arm fyldt med poser herop til, ikke? Så jeg bare, shit, what have you bought, baby? Og sådan. Så har hun købt sko og noget til sin skole og alt muligt spændende. Det var også godt nok, altså. Det er sgu fint, ikke? Men det var pisse hyggeligt. Der var mange spøjse mennesker. Der var klovn, der var rundt. Rimelig irriterende, vi stalkede en klovn. Der var noget rock også på et tidspunkt. Det var mega fedt, det skulle jeg være med til. Altså, Holbæk Aften, så sagde det er sagde nice, det er. Oh, yes. Jeg drikker altid til en masse sukker i, for en masse energi. Men ja, det var rigtig hyggeligt. Og tak til alle dem, der var med at kigge. Kom kigge forbi og sagde hej til mig, Ben. Det var sgu dejligt. Og dem af jer, der fik taget billeder, vil ikke være søde, at I kom op på min Facebook, hvis I får tid. Altså, jeg kunne, hvis I har lyst, selvfølgelig. Sådan, så jeg kan se dem også, fordi det var sgu... Det var lidt ærgerligt, fordi jeg havde glemt. Mig og Ben One havde fucket op, fordi det var meningen, jeg skulle have haft det her kamera med. Men så sagde Ben One, at... så sagde jeg, at Ben One, du kan bare tage dit pocketcam med. Og så misforstod han det, og så sagde han, troede han, at jeg ville tage mit kamera med. Og så endte vi ikke have noget kamera med, og så ville det optage noget. I den ønskede kvalitet. Så derfor så vil ikke optage noget. Men derfor så håber jeg, at der kommer nogle billeder ud. I skal velkommen til at uploade dem. Jeg skal nok kommentere dem meget muligt. Det kunne være sjovt at se nogle af de billeder, der blev taget den dag. Men det er sgu dejligt. Alt er dejligt. Og til alle nye, velkommen til min kanal. Det er mig, der styrer pisset. Det er mig, der owner this shit. Mig, der drikker te. Det er mig, der siger alle de spøjse lyde. Det er mig, der lægger en video om dagen. Eller to. Der kommer nok to tjekke-videoer op i dag, fordi... Ja, altså... Jeg får redigeret dem alligevel. Jeg har redigeret dem. Bare upload dem. Jeg lige ser, hvor mange videoer jeg har... jeg har også tre. Jeg har faktisk helt op til episode 23 liggende på min stationær, der er ikke flyttet over endnu. Og på tirsdag, der skulle jeg meget gerne modtage for 4.000 kroner computerdel til min computer. Så jeg kan få opgraderet svinet lidt, ikke? Det glæder mig til. Blandt andet et nyt kasse, som I skal se på tidspunkt. Jeg kan ikke sige, hvilken det er. Det kommer I til at se lige så snart, at jeg laver en midway reveal af min computer. Den skal være sådan lidt mere gekset.
Lige nu er den ikke særlig personlig, den er lidt mere fucked. Lige nu bare stationær normalt. Men ja, det bliver sådan lidt mere, lidt mere gags i den. Der går lidt mere gags over, det gør der. Så uden at sige for meget. Men tak til alle dem, der vil sige hej i dag. I er dejlige, og jeg er så fucking glad for hver eneste af mine subscribers. Også haters, de er sjovt at se på en gang imellem. Men ja, tusind tak fordi I tjekkede min kanal ud. Tak fordi I subscriber. Tak fordi jeg synes, jeg er det. Yes! Kan I have det godt alle sammen? Gags og tak af. Vi ses.